Skal vi prøve, hvor skal det altid gå så galt for os? Ja, først så mister vi så halvdelen af verden, ikke? Og så kan du, din mikrofon er crazy, og så, ja, så trykker du fandme for det her tast, ikke? Ja. Hej og velkommen til... Green! Gashka! Ja, ja, sådan der, det var da rigtig tæt. Så nu virker det, så, ja. Ja, nu virker det. Ja, så. Jeg kan så bare ikke bevæge mig, men det er jo selvfølgelig sådan. Okay. Jeg skal lige trykke, jeg er sådan der. Okay, jeg tror lige, at du ikke kan bevæge dig på grund af dit tastatur går i stykker. Øj, jeg er blevet sur. Ja, ja, vi skal jo lige sådan en halvliste, som var et helt af fire-ark med vores fejl, så. Og hvad vi kan gøre bedre. Ja. Skaffe en anden mikrofon. Jeg hopper sgu lige ned i den mine igen, der jeg fik sgu lavet nogle pickaxes, ja. Det er sgu meget fint med mig. Hvor meget kul har du fået skaffet? Har du husket, at det ligger 10, det? 10 styks. På et kvarter. På et kvarter. Så lidt. Hvordan ej, jeg har du... skaffet lidt mere, jeg har skaffet 30. 30? Ja, men det var også fordi, at jeg lavede den der ultra crap scene der, ikke? Der var lige lidt mere, shit, shit, what the f***. Hvad kæft, man, det var fandme ubehageligt, det der. Ja, det var ubehageligt. Der er lige sådan en skelet der, du er lige sådan en letbær der, du. Han skal ikke skyde mig ned, det kan jeg da ikke, af for helvede. Det er da ikke, det kan du fandme da godt glemme. Ud med dig, du. Hej, hej. Så er vi snart færdige med det her tårn her. Hvad er det? Ja, så cool. Mangler bare nogle andre. Jeg kan ikke huske, hvor mange episoder vi har brugt på det her, men det siger vi ikke til nogen. Det er fuldstændig jødigt. Det er bare at proppe ind med episoder, du. Så har vi en masse lige at... Og så putter vi eller hvad? Eller... Hvad er det, du prøver at sige? Det var jo med, at vi bare havde så meget liggende, at vi bare lige kunne... Fordi nå. Så der kom video ud every day, og det har du gjort i et stykke tid. Det der hørte du ikke. Hvad nu? Creeper? Måske. Kunne måske? Dude. Ja? Jeg har lige et spørgsmål. Fuck, ja. Hvorfor? Hvorfor hvad? Hvor er det kul henne? Kul, det har jeg på mig. Ja, okay. I need kul. Nej, ja, du må sgu lige vente. Hvorfor kan du ikke ligge på den kisten? Okay. For at være ultra irriteret på. Okay, så prøver jeg at lave kisterum nede under jorden her. Hvad? Hvorfor? Fordi et eller andet sted skal det være pænt. Ja, okay. Du kan lave det ind i tårnene, selvom så nok ikke er plads til det, men altså. Det er lige meget. Skal du lave det ind i tårnene, eller skal jeg grave et hul nede under borgen? Ej, nej, bedst under borgen, du. Ja. Åh, for helvede, der er så skide langt deroppe. Vent, har du den? Hvad? Jeg finder lidt. Nu mangler du nu. Hvad mangler du nu? Du mangler vel ikke noget, gør du? Det vil jeg da ikke håbe. Hvad vil du sige, hvis jeg siger fakler? Åh, det må jeg på mig. Så prøver jeg lige at lave nogen af, ikke? Du er bare ikke nogen teamplayer i til Minecraft. Det er da, jeg skal da pæse så god til det, mand. Jeg deler helt vildt om scenen. Det synes jeg, det er helt fint. Vi gør med klanten, du det. Du deler om tingene? Ja, ja, ja. Jeg finder fandme mest hjerne, der er ikke skidt kål hernede, hvad? Deler om tingene, der kan vi lige diskutere. Altså, jeg synes bare, du har alting på dig. Så når du dør, så siger du, nej, jeg er død. Hvad er der, Green?
Du har vel forhåbentlig taget alle dine ting, og så der ikke er sådan helt nødvendige ting, du har på dig, når du er sådan ude. Nej, alle vores ting er på mig. Nu har mistet alle vores ting. Ja, det er godt. Det er godt. Ej, det lyder da slet ikke som mig. Det er det er dig. Det er ikke mig, det der. Hvad snakker du om? Det er da ikke mig. Jesus Christ. Overhovedet ikke. Det er da mig. Det er overhovedet ikke dig. Du går nej, ud. Det er da kun... Nej, det er... Og kæft mig, jeg er rocking up. Men det er da ikke mig. Ej, det der kunne du aldrig nogensinde finde på. Nej, det mener om det der... du kan da godt Karin Kylling, ikke? Karin Kylling? Kylling. Kylling. Men hun er... Ja, hun er... Oh, fuck, shit. Hun er... Hun viste sådan en bedre film, ikke? Og så... Ja. Ja. Det var sådan en film med sådan nogle små børn, ikke? Det var sådan en kærestefilm, åbenbart. Jeg ved ikke lige, hvad sådan ret det gik ud på, men... Det fandt jeg aldrig ud af. Men de der børn, ikke? Det lyder som om, de havde drukket sig i hegnet dagen efter. Kærestefilm. Unge mennesker. Jeg tror, det er en film handler om. Ja, men det var ikke... Ja. Ikke gæt. Du har ikke gæt, Green. Og I folkens derude, I har ikke gæt, hvad den tror, hvad den film handler om, når det er kærester, og det er unge mennesker, og de lyder som om, de er drunk næste dag. Det var ikke sådan 14 år. Det var 7-årige børn. Der er nogen, der har haft første gang som 9-årig. Den yngste mor var 9 år. Ja, hun er også stupid, men det er noget andet. Det de snakkede bare om kærester, ikke? Og så lød det søgt, som om vi skulle snakke. Det var fordi, at... Du blev bare ved med at trække den og trække den, og de lød søgt, som om de havde drukket sig i hegnet, mand. Hold kæft, mand, de var drunky. Eller skal du være, fordi det er glemt deres replikker? Replikker? Hvad snakker du om, at du er sådan en skole? Undskyld mig, var det ikke en film, I så? Nej, det var sådan en lille serie, du ved, sådan en lille klip der. Det er det samme. En film er, hvor det bliver redigeret, og det bliver til... Som en film. Ej, det var da også en... Det var også redigeret, ikke? Men du var ikke sådan noget action. Du var sådan noget bedte hjemmekamera, ikke? Og så... Hvor lang tid var den? 5 minutter. Så vil ikke kalde det en film, så vil ikke kalde det en video. Okay, der har du nok ret. Altså, hvis bare mit bud. Det er du ret i, men det føles som en film, når det er sådan der redigeret, sådan det var. Okay, så var det dårligt redigeret. Der kom min mor hjem, og hun råber lige rigtig efter mig. Det er jo også bare... Fantastisk. Min mor råber efter dig, perfekt. Ja, min mor, yes, det er godt, du har ikke. Hey, Green. Ja, er du hjemme? Nej. Det var det der med din mor. Ja. Det der med, at du... Ej... Det der med, at... du bruger pegetug, man. Green, du er ret, hvis du kommer og sover, på grund af, at der er fucking mange mobs her. Nå, skal jeg på sove? TP, byggemand er ikke græsker. Dårlig idé. Har vi fundet ud af. Og så kan sådan der, bum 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 bum. Og jo, der var også en kommentar, hvor der er en, der synes, at det var ordentligt brug. TP. Nå, ja, men det er lidt godt. Åh, shit, der var det en mob der. Mener jeg. Det er jo bare meget godt. Der er masser af monster. Hej. Hej, zombie. Åh, for helvede. Shit. Er det virkelig? Jeg er et fucking life. Det hedder så liv på dansk, men altså, det er lige meget. Hvis du er chill, Green. Nej, det er jeg ikke. Mm-hmm. Jeg lærte kun at tale dansk som 6-årig. Der lærte jeg også det med de der.
de der, det der, du havde der? Jeg har sgu da ikke noget. Jeg kunne bare ikke lære at tale. Det var også det, jeg mente. Jeg gik på sprogskole i 2 år for at lære mit nationale sprog. Altså for helvede. Det lyder bare mærkeligt, det gør. Ja. I 2 år var det så... Det var så 4-5 år, eller hvad? Hvor meget... Hvor kort tror du mine år er? Nej, hvor lange mine år er? Hvis jeg gik på sprogskole i 2 år... Ja? Nå! Så er det ikke 4 eller 5 år. Hvor lange tror du mine år er? Altså, jeg holder også nytårsaften i januar. 1. januar og den 31. december. Ro på. Altså... Nej, jeg også ligger i sengen. Kommer du? Det er ikke fordi, jeg ikke gør det. Det lyder simpelthen bare så mange gange forkert, det der. Jeg ligger i sengen. Kommer du? Ja, jeg ligger for det der, som jeg sagde sidst. Jeg kommer nu. Det glemmer jeg ikke. Din elskede. Ej, hold der. Virkelig. Min elskede, jeg kommer nu. Hvis det siger sådan en kæreste der, det siger fandme din kæreste der, det får du ikke god, det får du ikke pluspoint for. Ej, ej, ej. Hun bliver det for sjov. Ah, hva? Det var en anden, hvis du var en pige. Men hvad ved? What? Det er du sidder og siger, din kæreste ikke er en pige. Hun er en pige, det var noget andet, hvis du var en pige. Nej, det var... Årh, det var slet ikke den sammenhæng, jeg... Jesus Christ. Fuck, jeg hader det her. Det er det ikke andet end besværligt. Kæft, mand. Og nu kæft. Det passer meget fint, der skal lige være borg herinde, så. Nå, er det, det der kul der, læg det i kisten og de der fucking sten. Jamen, du kan da bare lige få det her nu. Ja. Nej, læg det i kisten. Nu skal jeg prøve at opdrage dig, ikke? Kom her lille herover og så læg den i kisten. Ja, jeg ligger med kisten. Du står stille. Åh, for helvede. Ja du, jeg har sgu lige lidt til dig. Åh, oh, se, der tog jeg så 64 af det, men altså det. Her er det. Har du virkelig ramt rundt du? Med så meget kul? Jeg ramte også rundt med 52 hjerten, altså det er jo... 2,5. Nogle gange, ikke? Altså over, ikke du ved? 52 år, det er 52 bar. Ja, ja, det er godt, men det... Det... Ja, ja. Altså, hvis du skulle være i tvivl, ikke? Ja, ja, det ved jeg godt, men... Det, altså, det, ja, eller andet på Minecraft. Men det er jo bare heldigt, det er mit, det er jo... Det er... Eller... Andet på Minecraft, det er noget om. Hvad det? An på om Minecraft eller noget om det. Det tror jeg ikke, de har. Nej, det tror jeg da ikke. Jeg høster lige. Høster mange af jer planter. Hvad hedder det, når man slår en mark ned? Hvad hedder det? Det er høste. Gør det virkelig det? Er det ikke, at man høster det, når man sætter noget på? Nej, det hedder så. Altså, hvor langt ude på marken er du? Du har en der biologi i skolen. Jeg interesserer mig. Ja. Det er sådan, jeg ikke lige husker, vel. Det er... Biologi, ikke? Hvem fanden følger med i det? Ikke meget. Nej, netop. Det ved bare mange ting. Ja, det er fordi, du så sidder der for det. Jeg prøver at alle basic fucking mennesker ved... ved, at det er, at man ja, sover...
Det vidste jeg også godt. Jeg vidste godt, det hed. Jeg vidste godt, det var en af tingene, men jeg kunne lige huske, hvad det var. Er det blondine? Nej. Du har faktisk lyst hår og blå øjne. Ja, men ikke så lyst hår, nej. Så ja. Der kan være noget om det. Jeg har ikke blå øjne, jeg er sorte. Nej, jeg ved det ikke, for jeg skal ikke, hvad farve øjne jeg har, men det kan godt være, at du kan... Har du nogensinde prøvet at kigge dig selv ind i det spejl? Altså, jeg ved ikke, altså... Ja, det har jeg, men så det skal ikke så meget. Jeg kigger lige på mine øjne, vel, det er uvildt. Hvad fanden kigger du så på? Jeg kigger sgu på mig selv. Dine øjne er også dig selv. Nå, kæft, det lyder dumt. Nå, men... Nå. Green? Nej. Gæt, hvad det er. Vi skal bare køre videre. Vi skal slutte. Ej, det skal desværre. Ja, det står ikke gået en time og 30 minutter endnu. Nå, folkens, vi ses. Husk at like ellers. Subscribe, hvis I godt kunne lide den her video. Ja, ja. Men ellers så vil jeg gerne sige... Høj, høj. Høj, høj.